Nå, Bertram, i dag skal vi spille poker. Kan du finde ud af det? Selvfølgelig kan jeg det. Ja, så lad os gå i gang. Okay. Jeg tror, det går lidt op. Også mig. Du går op med 2. Yes. Så følger jeg. Nå, det sidste runde nu, Bertram. Nu bliver det spændende. Jeg tænker, jeg går op med 1. Følger du? Ja. Du følger? Okay. Så skal vi se, hvorfor nogle kort vi har. Jeg er helt sikker på det. Hej. Nå, du har spillet poker, hva'? Ja. Det gik ikke lige så godt. Nej. Jeg tror, jeg har brugt mine penge på noget, der ikke gav så meget mening. Ja, Bertram. Men det er godt, du har forstået, at det er godt at bruge sine penge på noget, der ikke giver mening, ikke?